갔어. Jeg sagde jo, jeg vidste, at vi ville have et ekstra nummer. Jamen skal vi så ikke have hele svineriet, som nu har sunget for os, og orkestret, og Marianne, og... Giv nu en... Ja, ja, nemlig til start. Giv dem en hånd for en til nu. Og så må vi se, om vi kan hive et ekstra nummer ud af det. Det tror jeg nok, vi kan. God fornøjelse. Og der skal jeg hilse og sige, tag nu lige at synge med, jeg tror, jeg kender dem. Thank you.
Det bliver en aften, vi vil mindes den her, det er jeg sikker på.